Ja. Jag tänkte att jag skulle problematisera bildet lite. Ja. Vi har ju inte... Jag har inte några problem, men jag måste skäpa nu. Ja, och nu är det ju en symbol, inte? Och en symbol är ett symbol. Och den kan man läsa symboliskt eller bokstavligt. Och hvis vi kan testa och läsa lite bokstavligt och se vad vi får ut av det. Ska vi göra en test på bokstavlig tolkning? Ja, vi befinner oss ju i det orange fältet, dyreriet, och där har vi denna blandning av energierna, ikke sant? Tyngden kulminerar. Følelsen er på sitt annet oppgående, intelligensen på sitt første, intuisjonen latent og hukommelsen på sitt siste nedgående stadium, ikke? Det er det vi forteller, den blandingen. De forteller hvor i sin, hvilket stadium i sin kredsløpsfunksjon de forskellige energiene i det bestemte rige representerer, ikke? Var det indviklet? Nej. Nu skal vi læse bokstavligt, ikke? Intuitionen er jo latent her i dyreriet, og så kombinerer den her, og så har den en vækstfase, første og andet opadgående, og så begynder den som allting som går i kredsløb, så går den en annen vei. Så er den på nedadgående igen, atter imod latent tilstand. Så kommer vi går så til det riktige menneskeriet, og det er den første fase av det riktige menneskeriet, der opphører man jo, så sier, altså det er jo avslutningen på tilværelsen i den fysiske verden. Ikke? I den siste fase der, så har vi jo ikke de tunge fysiske organismer som vi har i dag. Martine forteller jo at der begynner man jo å vende seg til materialisasjon og dematerialisering, liksom, man kan vise seg, og så kan man forsvinne, og så kan man komme igjen, og så videre. Reinkarnasjonsmekanismen kommer altså inn under viljens kontroll. Man gjør det bevisst, ikke? Og så her er jo avslutningen på livet inkarnerad i fysisk materie. Og så, når man ikke gør det mer, så er man i de åndelige verdenene. Det er så, i den ydre åndelige verden, så taler vi om det riktige menneskeriet, visdomsriket og den guddommelige verden. Og kendetegnet og definisjonen på dem der oppholder seg der, det er jo det Martinus kaller for, at de er alle sammen mennesker til Guds bilde efter hans lignelse. Det vil si, de er fullkomne. Men nu sier du så at nu omgås vi med disse fullkomne individer, gode sønner og gode døtre og så videre. Og nu skal vi så tolke hva sker det i deres bevissthet når de i forveien er fullkomne, ikke? Ja, altså, her vokser intuisjonen, og der vokser den enda mer, og her er den altså kulminerende. Og med forstanden eller intelligensen, den vokser jo også, og den er jo også kulminerende. Men, og der går den ned av bakken, ikke sant?
Det vill alltså säga, det som, hvis vi läser det bokstavligt, så har ju de som uppehåller sig i grunden lite mindre förstånd än dem som är visdomsrika. Och den är ju begynt att gå ner i backen där. Och det är rätt mycket intuition de har, dem som är fullkomna och i Guds bild. Den är ju på sitt första uppåtgående. Det är ju rätt mycket, hvis vi läser det bokstavligt. Och ser vi, så kan man ju laborera med alla energierna. Födelsesenergin, den kulminerar ju det riktiga mänskeriet. Och det gör den för den utvecklas så väldigt gott här i dyriet, hvor det är så mycket ondskap och lidelse och mörk karma. Det är det som sätter fart på födelseslivet. Det kulminerar så i det riktiga mänskeriet. Men nu går det ned ad bakken igen här, va? Alltså, det är inte så särligt, det är inte lika så begävade på det där att ha inföljning i visdomsriket som det är här, för den är ju kulminerande, inte? Och det går riktigt galt när man kommer till det. För så är det ju på väg helt nedad, va? Och tyngdenergin här, den har ju sin huvudroll i dyriet, exempelvis. Där utfordras den för full kraft, och det vill alltså säga, det är allt som har med drab att göra. Allt som är drepande, och det är allt från mor till år. Man kan dräpa med allting, alltså hvis man är inställd på den konstant, va? Så är det möjligt att göra det ont med det minsta, så att säga, va? Så här har den sin dominans. Och så ser vi i det riktiga mänskeriet här, där är den på nedgående. Och det är det ju för de födelseskroppen här, den är så stark så den kan kontrollera, så är inte det blir något vulkanutbrott, så den kan bemästra den. Och vi ser, hvis vi går hela vägen upp här, så ser vi att tyngdenergin är fullständigt latent här i den gudomliga världen. Tyngden, den definieras ju som in och födelse som kula, ikke? Och all kraft där existerar är ett resultat av spänningsförhållandet mellan vissa två kontraster. När man ska arbeta i den fysiska materien, va? Så behöver man väldigt mycket kraft. Men i den andliga världen, där flyttar man ju kun tankar. Och man flyttar dem överhuvudet, inte, va? Man har säkert det samma behov av kraft. Hvis man ska tala fysiskt, så kan man säga att man har inte så mycket behov för muskler. Det är ju det man bor till. Så här i den andliga världen flyttar man ju kun tankar, va? Flyttar runt på dem. Och alltså instinktet, så ser vi att det är latent här i visdomsriket. Och så begynner det också igen, va? Och när det begynner att växa, det syns jag inte att, alltså vi var ju eniga om, hoppas jag, att när jag blev fullkomlig människa så är vi fullkomlig. Och så, man kan inte bli mer fullkomlig när man blir allvidande, allsmäktig och allkärlig.
Hvis man oppnår det, må man være tilfreds. Det blir ikke bedre, hvis man sier det sånn. Det må være nok, va? Og når man så er hjemme her, de åndelige vennene, så er det jo en kommunikasjon på den nivå der finner sted hele tiden. De der omgås i disse vennene, de spiller på den melodi. De kan det hele, va? De vet det hele, og så videre. Det er nesten ikke til å fatte, ikke sant? Det er jo helt utroligt. Så det er den bevissthet, denne fullkomne bevissthet, det er den der blir bebrukt, og den er altså fullkommen fra starten er. Den blir bebrukt og blir til vene, ikke sant? Så derfor så ser vi at instinktet det begynner å vokse her efter i denne fase. Og det vil si det er en forklaring til hvorfor hver spiral begynner med planteriet. Hver spiral begynner jo med planteriet, ikke? Og når man kommer til planteriet, så har man jo været igennem alt det her, va? Og det der så er automatiseret, det er i planternes verden. Det er jo de oplevelser og den viden man har laboreret med i det fullkomne, i det fullkomne verden. Ikke? Det, man bruger det. Og derfor så siger Martinus, at man bliver mæt af lys, og man bliver mæt af mørker. Va? Mættelse. Og så sker jo det skift, at når man er mæt af at alvidende, alt svægt, alt kærlig, va? Så må man altså sige bekendtskaben op med dem her i den nye åndelige verden, og så må man trække sig tilbage på sit værelse i hukommelsesverden, og så må man more sig med de dejlige minder man har fra den tid, hvor man kæmpede og slugs og mjødede og hvad det nu var. Det er jo ikke så vanskeligt at forstå, fordi vikingerne, de, hvis man skulle tale om et kærligt paradis for dem, det ville det ikke synes var sjovt. Når Valhall, der fik man jo slagsmål fra morgen til aften. Og det var ingen, der døde der heller, fordi de kunne så fortsætte om aftenen med øl og fest og valkyrer, og så fortsætte kampen næste dag. Så de var ikke kede af slagsmål. Så paradiset er jo relativt i forhold til de udviklingstrin, ikke? Ja, man kan altså, hvis jeg skal skabe yderligere problemer, så tænker jeg sådan, at når vi er frie af reinkarnationsprincippet, så må vi være tilfredse simpelthen. Så er vi fuldkommen. Det bliver ikke bedre. Et rigtigt menneske er ikke mindre guddommelig end nogen, hvis vi siger, at det er den guddommelige verden, eller visdomsriget, eller læser I for eksempel i symbolbog 3, en af mine favoritsymboler der, er jo dyriske og menneskelige tankeklimaer. Kender I den uden af? Den synes jeg, man skal lære sig uden af. Fordi der fortæller Martinus jo, hvorfor man ikke kan lære at tænke i de åndelige verdener. Mm. Og det er jo så vigtigt, synes jeg, fordi hvis man bilder sig ind, at bare man kommer til de åndelige verdener, så skal det bli rigtig gang i udviklingen. Va? Så tror jeg, man har misforstået. Der er gang i udviklingen. Ja, det er fuldt op til mig.
Vad heter det? Där fortæller han jo at altså, når man når her til, det er det jeg vil inspirere til særligt, hvis I ikke gider andet, så læs de tre, for det handler jo om det fuldkomne, ikke sant? Om det fuldkomne. Og der er man jo så færdig med reinkarnation, og der er alle fuldkomne. Og hvis vi udgår fra at det er rigtigt, som Mathias siger, så skal man jo ikke tolke de forandringer i grundenergi i konstellationen bogstaveligt. Så er man jo lige så fuldkommen som et rigtigt menneske, som et visdomsrige og så videre, en guddommelig verden. Og det siger Mathias også. Men jeg må indrømme, at når man læser i livets bog, så kan man afhængigt af, hvor man befinder sig i afdækningen af den kosmiske rejse, få lidt forskellige indtryk. Men der pointerer han jo, at disse riger, visdomsriget og det guddommelige, det er ikke adskilte på samme måde som planteriet derfor til dyret. Man bevæger sig frit. Altså det er bare en bevidsthedsindstilling, så er man det ene sted, og bevidsthed, så er man det andet sted. Der er ikke landegrænser, og ikke tolvsystem og valutaproblemer eller noget sådan. Fordi vi har jo det samme bevidsthed, det er det samme fuldkomne bevidsthed, alle vegne. Og så bevæger man sig. Men selvfølgelig så kan man sige, at afhængigt af, hvis man er, hvad skal man kalde det for, nyudeksamineret, der er jo nogle, som, når vi bliver fuldkomne, så er der nogle, som har opholdt sig i disse verdener et godt stykke tid for os. Så vi kommer jo ligesom som nyfødte ind i den fuldkomne åndelige verden. Kan man ikke sige det? Ja, så er der nogle, de har været der lidt længere tid, og det påvirker jo selvfølgelig indstillingen til, hvad man vil manifestere. Og derfor har jeg tolket det på den måde, at lige præcis når man har fået sin, når man, som det siges, når den fortabte søn er kommet hjem igen, eller den fortabte datter, ja, så bliver der fest. Og så fejrer man. Og når man så er nået dertil, at man lige præcis har erhvervet sin kosmiske bevidsthed, man er blevet ett med Gud, ligesom Jesus og Martinus, eller det. Hvad vil man så gøre? Hvad vil man så beskæftige sig med? Ja, så forstår jeg det sådan, at så vil man gerne give en hånd med, når det gælder de andre, som har lige præcis de problemer, som man selv helt for nylig har lært sig håndtere, ikke? Og så skriver jeg Mathias, at så vil vi få opgaver, så kan vi komme til kloder, hvor de trænger til hjælp. Og det bliver en slags kosmisk mission. Man kan rejse rundt i mælkevejssystemen og hjælpe til. Det er faktisk en realistisk mulighed. Ja, har jeg forvirret jer nok nu? Jeg ser lidt skæve vinkler, fordi når jeg står her, så kigger jeg også på bussen derude. Og den der, du taler om vikingerne, så kom der en bus, hvor der stod sluk efter. Og dengang du taler om nu, hvor man kan rejse til andre kloder og andre byer, så kommer en bus, hvor der står Højby. Ja.
det symbol, der var før, ja, med de grundenergier der. Der er noget med, at det er moderenergien, der sådan set kombinerer dem på en eller anden måde. Og ja, hvorfor er moderenergien så ikke sat på det symbol? Ja, vi kan kigge på grundenergien. Ja. Det er et godt spørgsmål, forresten. Veldig godt. Og det er symbolet med grundenergiernes kombination, ja, så kan man sige, at moderenergien er implicit tilstedeværende. Forstår jeg det? Ja, altså, indirekte. Fordi det er jo et meget smukt matematiskt schema, kan man sige, ikke? Men vad är det där gör att det lige precis har fått det är mönster. Det är ett mönster. Ja, det är moderenergin där bevekar att det är mönster kör efter den plan som bildet så ska visa, ikke? Moderenergin. Det här är ju det skapte. Och medelskap, det har vi skäparen och skäpeonen. Det betalte om för att när man får kosmisk bevissthet, ja, så kan man tage en figur som Jesus. Ja. Han kommer ju från de åndelige verdener. Men han må så komme i begyndelsen af visdomsmålet. Han er jo ikke over i den moddomlige verden. Ja, ja, altså, jeg har ikke... Han er meget tæt på os andre. Han er jo ikke sådan meget langt derude. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, jeg har jo gjort det lidt enklere for mig. Fordi jeg mener jo, at vi behøver ikke den inddeling, visdomsvinden, set ud fra et kvalitetsaspekt. Fordi er det en fuldkommen bevidsthed, så er det, hva'? Det är ju först när vi talar om kvalitet det blir intressant att skälla, ikke? Hvis jag fullkommer på den mål, eller den mål, det är forskjellige mål att uttrycka fullkommenhet på. Och som Martinus skriver där, har vi beskrivit, alltså skriver i slipsesymbolet som det kallas också. Så beveger man sig frit. Men jeg tænker bare på, at altså, jo mere, hvis du nu er oppe i en kulmination på en diskussion til energien, ikke? Ja. Der kan Jesus jo ikke som sådan komme fra, fordi han var også ret intelligent. Men det ved jeg, tænker overhovedet ikke... Ja. Men du var bare sådan... Jeg tænker overhovedet ikke... Det er drejet. Jeg løser det på en anden måde. Det er tomhed. Det er det rigtige menneske, der er inde her. Fordi... Det er meget præcis, det er en matematisk orden. I min, uordnede verden, så når man er blevet fuldkommet, så vil jeg så se, den forandring i styrke, som den viser, det tager jeg ikke bogstaveligt. Det vil sige, man er lige så intuitivt begavet her, der og der. Altså, de er hverken bedre eller ringere. Fordi det kan ikke blive bedre, end hvad det kan blive, når man har intuition. Fordi man kan ikke se andet end se Gud og alt. Ikke sant? Derfor mener jeg, at nu er det... Nu behøver vi... Nu har vi ikke problem med at vælge, hvad de er lige gode. De er lige fuldkomne, de er lige perfekte allesammen. Så det er lige meget, hvor det kommer fra, set fra det aspekt, va? Men selvfølgelig, altså, hvis man skal bruge denne fuldkomne vissel, så kan det jo bruges på mange måder. Så mange måder, at jeg ikke kan forstå det. Men jeg kan forstå så meget, at man kan lave planer, for eksempel. Va? Og så er det, så spiller man jo på sin kontrol over intelligensen, va? Eller man kan udelukkende fokusere på idéer, så bruger man den intuitive del, va?
eller og derfor mener jeg, at når man nu lige præcis er blevet fuldkommen, så vil jo opmærksomheden jo være rettet imod den fysiske verden. Og derfor så lærer vi jo, at det er jo det, man kalder verdensgenløsningsprincipet, forældreprincipet i selve. Altså, de inkarnerer jo så frivilligt, i en ganske primitiv verden, va? For at implantere en højere kultur. Og uden det forældreprincip, så ville vi nok ikke klare os. Jeg tror ikke, det er overflødigt. Det er absolut nødvendigt. Og det gør jo, at vi gør alle de dumheder, vi skal, men ikke unødvendigt mange. Lige det, der behøves for, at vi skal lære og forstå. Ja. Det er spørgsmål. Ejner. Ja, vi kan se, at intuitionsenergien begynder at vokse i det rigtige menneskerige. Ja. Men hvad betyder det så egentlig, at den vokser og vokser, når den giver kosmisk bevidsthed, så kan det ikke blive mere? Altså, det er jo her, der er muligheder for tolkninger. Og der er mulighed for tolkninger, der er det også mulighed for tankedriv. Fordi hvis der ikke er nogen tolkningsmuligheder, så er det ikke så svært at forstå det. Hvordan skal vi så tolke, at det vokser? Intuitionen vokser. Jeg tolker det på den måde, at jeg mener, vi kan sammenligne med, hvorfor er det ikke vinter i dag med sommer? Hvorfor sneer det ikke? Hvorfor er det ikke vind? Hvorfor er det ikke frost? Og så videre. Ja, det er det, fordi solen skinner jo. Og har en anden adgang til opvarmning, end den har om vinteren. Ikke? Men solen er ligesom varm hvert år. Ikke? Den jeg gætter på, at den har den samme temperatur. Det ville være underligt, hvis det var store forandringer der. Og på samme måde med intuitionsenergien, altså når man får adgang til den, når man kan bruge den, ja, men så bruger man ju den. Og det bruget er den, som man kan symboliskt beskrive som den förvandling. Når man bruger den, så betyder det jo, at så sender man jo lys ud, ligesom solen, va? Og det kan man gøre et stykke tid. Og det har en begyndelse, og det har en ende, va? Så derfor så kan man beskrive alle disse sanseoner, som vi mennesker har. De er jo timlige, som det hedder, ikke? De har en begyndelse, de har en ende. Va? Ikke i den forstanden, at de forsvinder, men at de går ind i nye kredsløb hele tiden. Ikke? Så jeg ser det altså som, hvis jeg læser, når jeg læser dette, så læser jeg det som, at ja, nu er det kommet rigtig godt i gang her. Va? Og nu hygger de sig rigtig godt her. Det var veldig sjovt det her at arbejde med intuitionen. Men den blev ikke bedre eller ringere. Den er fuldkommen. Og så synes man, at det her var lige præcis, hvad jeg længes efter. Det skal jeg beskæftige mig med nogle milliarder år fremad i tiden. Og rigtig hygge mig med det. Men
Men desværre er det jo sådan, at der findes noget, der hedder mættelse, og så til sidst så bliver man ked af det. Er ikke rigtig ked af det, men man bliver mæt af det. Og så siger man, nej, nu vil jeg ikke omgås med disse mennesker mere, og nu så vil jeg søge mig en ny bekendtskabskreds, og så går man ind i saløseriet og så. Ja, Jan. Jeg vil bare lige sige en kommentar til det. Han siger et eller andet fordrag, Martinus, at nu har vi været nede i mørket i uendelig lang tid og udviklet den dyriske evne til at slå ihjel, ikke? Ja. Og dræbe. Og så får vi kosmisk bevidsthed, og så siger han det der retoriske spørgsmål. Jamen, hvad? Så har vi fået det. Hvad skal vi så bruge det til? Så siger han, det skal vi bruge til at udvikle kærlighedsevnen mere og mere. Så det er jo en udvikling af kærlighedsevnen hele tiden. Ja, altså, jeg er jo sådan, hvad skal man kalde det for, pedant, eller ordrytter, eller det findes jo mange dejlige ord for den slags. Altså, hvordan udvikler man kærlighedsevne? Jeg tænker, det er jo ligesom, hvis man kan lære at køre på cykel, ikke? Så bliver man bedre og bedre til det. Jo. Og det, så bliver man vel bedre og bedre til at dele sin kærlighed ud til andre. Ja, men det er jo det, vi er beskæftiget med nu. Mm. Vi er jo ved at uddanne os i et helt nyt fag, uselviskhed. Det er jo det, vi holder på at træne os i nu, ikke? Ja. Men når kærlighedsevnes er jo eksamensbeviset, eller hvad hedder det? Altså, man får ikke adgang til det rigtige menneskerige, før man har aflagt eksamen. Så skal man jo kunne det der med næste kærlighed. Ikke? Og så, men det er alligevel en temmelig ny et nyt talent, eftersom man jo kommer fra helvedet, som de siger, i den fysiske verden. Og derfor mener jeg, at som man siger, så er det, man rekrutterer hjälpare in till den fysiska världen fra det miljö hvor man lige precis har fått sin kosmiska bevissthet. Alltså, fordi det er også en anden ting, der går sig gældende, som støtter denne teori jeg har. For jeg synes, vi kan betragte det som vi alle sammen, at vi har teorier. At vi er ved at studere. Og når man studerer, så er man måske ikke at dø for enhver påstand, man uddeler, men man afprøver det. Va? Og det er større min teori så om at vi må rekrutteres de der hjælpere, som lige præcis har fået den her indvielse, va? De som er i det gule felt der på det rigtige slipsesymbolet. I kender dem uden her, ikke? Alle symbolerne. Vi behøver netop ikke bruge dem, va? Vi kan bare tale om det. Jo, det er jo det at detta att födas är kvinna, det är ju också betinget med en talentkärnestruktur. Och det är talent där vi degenererar på ett visst tidspunkt. Så hvis man ska få hjälp fullkomna människor och de ska kunna inkarnera här på det fysiska planet, så må det finnas ställ innanför en tidsramme som gör att den där ska hjälpa oss har talentet för att uppbygga en fysisk organism i ett moderliv. Den må ju vara brobar, eller så lär det sig inte. Därför säger Martinus i slutningen är det riktige menneskerige, som jo skal blive her på jorden, ikke i himlen. Det er det i forvejen. Det hedder jo Fader, hvor du som er i himlen tilkommer dit rige.
så som i himlen så på jorden, ikke sant? Det är himlen som ska komma till jorden. Det är meningen, va? Ja, så vill jag så se var kom jag nu från? En gravid kvinna eller ett eller annat talent för att fylla. Ja, det visar ju att det är ett miljö som man är nödsäget till att benytta sig av vad dessa eoner är brobara. Va? När man har varit tillräckligt lang tid i den andliga världen och inte inkarnerat fysiskt, så är det inte möjligt längre. Och så skriver Martinus, så visar man sig genom visioner och materialisationer och den slags. Va? Så kan man inte föda sig kvinnor mer. Va? Och det bevekar ju så att arbetsmarknaden blir lik förandret. Det gör det ju igen. Det är en teori i hvert fall. Ja, så behöver jag måske ikke att spekulera så meget over, at følelsesenergien er lige så lille i den guddommelige, ja, som i dyreriget. Ja, præcis. Men det vil sige, jeg tror, intuitionen rummer, ja, ud, at man kan vise det på skemaet. Men ja, det er så stærk, og så den rummer, ja, følelsen. Det er godt, du sagde det, fordi det glemte jeg. Det er jo også et veldig, veldig god støtte for min teori. Ja. Fordi, som du siger, her er jo følelsesenergien er jo latent i hukommelsesriget, va? I salighetsriget. Og det er jo det perfekte sted for den slags. Fordi, hvorfor? Fordi man taler jo ikke med nogen. Man kommunikerer jo ikke med nogen. Ikke sant? Man har gået... Man har ett privat värelse, man har gått in i sin egen inre hukommelse, inte sant? Man tävlar inte med andra. Det är ju perfekt. Så har man ju inte så mycket bra för födelsesenergi. Inte sant? Fördi... Utan födelsesenergi så har man ingen kontakt med omvärlden. Och ser vi nu ser vi här, det här är ju ett väldigt dramatiskt ställe, för det tegnar avslutningen på ett kretslöp och begynnelsen, ikke? Avslutning och begynnelse. Och där ser vi i planteriet här att här begynner følelselegemet att utvecklas, ikke? Men det är ju för att planten kommunikerar ju med den fysiska omgivelsen, varme och kulde. Det är ju fantastiskt vilka våldsamma påverkningar en plante kan komma ut från. Jag kan ju bara se på min balkong där hemma. Den ligger väldigt gott i Västerberg, så det blir otroligt varmt på sommaren. Det kan under en del skifta med, ja, det kan skifta mellan 50-30 grader på ett dag. Det är ju den slags plantorna växelverkar med, ikke? Och den begynner att kunna skälla mellan behag och obehag. Va? Och så fortsätter det. Udviklingen af følelseslivet er det. Og det er jo, det ved vi jo, det har jo det tales jo helt til, at følelseslivet vokser i kraft af smerte og lidelse og ubehag. Ikke? Det er jo det. Och det vill ju så säga, när vi nu är här i den andliga världen,
så har vi jo været enige om, hvis jeg har forstået det ret, at nu har vi det godt. Nu er der ikke nogen lidelse mere, og nu er det fuldkommen. Jamen, så er det jo rimeligt, at Martinus tegner viser, at nu degenererer følelseslængen. Men det betyder jo ikke, at det genererer, betyder jo ikke, at det bliver mindre brugbar. Det er ikke en kvalitetsforandring. Men der behøves jo ikke mere udvikling, når det er fuldkommen. Når man ikke kan gøre noget dumt, så behøver man ikke udvikle det mere. Ja. Ja, Einar. Jeg har et spørgsmål til symbol nummer 13. Ja. Der kom han. Der var han. Der var han, ja. Det var hovedet. Der går sådan en sort bølgelinje, som holder tre riger indenfor og tre riger udenfor. Der kan jeg ikke finde nogen forklaring på, hvad det betyder. Er det den? Den tynde bølge. Det er krydstårn. Er det den? Ja. Okay. Jamen, vi gør et eksperiment, så. Ikke? Hvad skal vi se? Her går linjen, ikke sant? Nej. Ja. Nej, vi skal have den anden. Sådan, ja. Nu ser vi på denne store, runde cirkeliga. Og så har vi et felt her med den sorte linje, va? Er det ikke nøjagtigt det samme felt som det der? Jo. Ikke? Ja, men... Ja, det er jo det samme som den linje der. Ja, det er jo. Det er som overgang. Kan du skifte? Ja. Ja, hvor er den samme? Nå, vi må se en gang til. Den var wow. Der. Den der, ja. Ja, det er det. Her viser Martinus hvert rige med én farve. Men han siger jo gang på gang at alle de sex er til stede alle vegne. De kan ikke adskilles, disse sex. Altså, de er altid til stede. Så skulle han jo, hvis han... Det er jo derfor, man må forstå, hvad en symbol er for noget. Va? Det er et udvalg, når man sætter fokus på et eller andet. Va? Man kan ikke sætte fokus på allting samtidigt, så bliver man totalt forvirret. Og det er man jo forberedt, så det er nok. Derfor så må man fokusere. Hvis han skulle vise, han kunne jo grøn farve, han kunne jo blande alle seks farver i hver trie. Det ville jo ikke blive så smukt. Så det er jo meget, meget vigtigt at jeg vil foreslå, at vi bruger vores intuition, når vi studerer symbolen. Ja. Oppe i Tisted, der har vi en lytter, som altid indtrykker foredragsholderen med spørgsmål om kvanter. Ja. Og nu gør jeg det. Hvad er kvanter? Kan du fortælle lidt om det? Kvanter? Ja. Du må definere ordet, siger jeg. Kvante? Ja. Kvantefysik? Atomer? Og ja, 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 ja. Ja. Hvad kvantefysik er? Ja, jeg er jo, kan jo ikke svare på den slags spørgsmål. Jeg er jo ikke kvantefysiker. Som interesseret i åndsvidenskapen, så beskæftiger jeg mig med evigheden og uendeligheden. Har Martinus ikke nævnt kvanter? Det har han. Skal vi sige tak til Rolf? Det er godt blevet opdaget. Ja. Og så er der jo mad om 5 minutter. Og så er der fri indtil i aften, hvor der kommer... Hvad kommer i aften? Der kommer aftensmad.
Jens Smidt. Borda, og så kommer der film om 5G. Resten af Jens. Jeg vil lige sige en ting.